que la malicia de roja. Vi har mange af de der karabiniers. Er det de der kavaleri med en karabin eller noget? Det må det være. Fuck, du har kanoner. Shit. It's all over. Skal man ikke have kanoner, når den er Napoleonskrig, når man spiller Franco? Jo, men det tænkte Toby i går, at han købte en masse shit. Så nu har jeg ingen kanoner, så jeg må bare charge dem. Altså, det må være min eneste mulighed for at vinde, jo. Til gengæld har jeg meget kavaleri, så der skal du passe på. Du missede. Hell yes. Problemet med de her kanoner i det her spil, det er, at de bare misser alt. Au. Mange døde der. Au, ni. Plus 3 for. De misser så meget, mand. Jeg kan godt lide. Det er meget fedt. Du kan også vælge forskellige... Altså, der er forskellige præcision på de forskellige kanoner. Mener jeg. Det kan selvfølgelig være, det ham. Jeg har noget at sige. Jo, nu er I fucking idioter. Wow, prøv at snipe min general! Nej. Nå. Der er ikke sådan... Jeg var lige ved at blive ramt, holy shit! Fuck, jeg blev skræmt der. Jeg blev ikke ked af det. Løb nu. Kom for, de nakker mine grenadiers, når de løber sådan ind foran dig. De der kanoner rammer bare ikke en skid, altså. Det er da overhovedet ikke pengene værd. Hvor er jeg er lige pludselig glad for, at jeg ikke købte. Hvad laver I herovre, fucking idioter? Hvem er det? A glorious victory, sir, is soon to be yours. Hvorfor siger den, all hope is lost, sir, this battle is almost done? Hvad? Jeg ved ikke, prøv at se på balancebaren. Hvorfor? Hvorfor er du... What? Jeg tror, det er på grund af kanonerne. Det må det være. Oh fuck! Charge! Løb nu, din idiot! Fuck, dit kavaleri er gode, mand. Hvad sker der? Generelt, det er alt muligt mærkeligt. Klart. Jo. Ja.
Jeg kommer og tager dig nu. Det gør du bare. Du flækkede bare min kavaleri, mand. Det var lige ved, jeg ikke nåede det der, mand. God damn it, jeg var helt sikker på, at jeg havde det der. Wow. Fuck din kavaleri, det er OP, mand. Slap af. Sir, our general is under attack. Nej, jeg til gengæld fået mit infanteri op. Det er altid noget. Døde min general lige før. Det var min. Jeg sendte ham jo selvfølgelig også ind. Fucking idiot. Ej, nej. Du kan ikke sige, det går selv godt. Hvorfor sendte jeg min general ind? Jeg er sikker på, at jeg havde vundet, hvis jeg ikke havde. Nu skulle du bare canister shot, man. De bliver bare flækket. Jeg kan ikke gøre det skid. Ej, sæt. Det var så skide defensiv, Axel. Defensiv? Ja. Jeg rykkede da frem. Au. De bliver bare slagtet. Vi skal have en omkamp efter det, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Så du stiller sådan en dejlig lille klump for ham. Hvad hedder jeg? Jeg hedder Grenadiers eller en charger du mig nu. Det bliver jo vel nødt til. Min stakkels musketer. Ej, jeg sagde, det ville gå dårligt. De der kanoner der, de er jo fuldstændig overfarvede. Hvor mange har de ikke lige slået ihjel? Jeg tror ikke, de har slået særlig meget ihjel. Jeg har virkelig slået mange ihjel. Da du, efter du skiftede til Candice, der er ikke holdt kæft, de slår mange ihjel, Axel. Åh, okay. Det var det, jeg håbede på, du. Jeg håbede på at flække dit kavaleri. Du havde kun 3, jeg havde 6 eller 7. Og alligevel tabte jeg. Jeg havde faktisk mere end 3. Nå. Jeg tror jeg heller ikke, jeg havde. Jeg skulle have haft en general derover, så havde det været bedre. En af de kavalerister, jeg har købt, det er sådan noget kavaleri, der skyder. Totalt døb. Okay. Jamen, de vandt sgu alligevel. Jeg havde Lancers, Heavy Cavalry. Jeg havde også Lancers. Jeg havde både Lancers og Heavy Cavalry og Hussars, og du havde kun Lancers og fucking Dragoons. Og du vandt alligevel. Du er totalt fucked. Kom, nok den! Oh my god, skud. Uff. Totalt slaughter. Jeg tror, jeg har fået 100 eller. Jeg fik ret mange på venstre flanke. Our men are running, sir. Jeg har nogen, der flygter. Jeg mener Russian Federation. Nå. Min line infantry flygter. Og du har en unit tilbage dernede. Så kan de flygte nu. Okay. I took you out. Close victory, siger den. Defeat my ass, man. Wow. Du tabte 600, jeg tabte 1600, mand. Hvad fuck er det for noget? Kan vi se unit statistics? Min ene kanon, den dræbte et helt lille regiment. Den anden dræbte lidt under. Nå, så er du ikke så meget igen. Skal vi swap sides? Ja, det kan vi godt. Så får jeg din her, så får du min her. Åh,
Åh, det er dejligt at spille Total War mod en, som rent faktisk sådan rykker frem. Tit når man sådan, skal tage en Total War kamp, så er den ene hill camper bare. Det var en af grundene til, at jeg faktisk stoppede med at spille multiplayer mod andre. Det var fordi, der var altid en eller anden, der enten tog total overpowered units, og så bare campet. Eller så var der en, der bare snipede efter generalen med det samme. Ja, altså i overpowered units her, ikke? Altså, vi har jo det samme antal penge. Det var, hvordan man udnytter det. Man skal udnytte det, man har, ikke? Ja. Jeg tror, din linje var faktisk stærkere end min linje. Det ved jeg ikke. Jeg havde ikke super... crazy infanteri. Nej, men jeg tabte, hvad hedder det? Cavalry fight. Men mit cavalry var sgu ikke meget værd derefter heller. Nej. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror også, jeg fik mit inf til at stå i defensiv position der. Det hjalp meget til på din kavaleriflanke. Ja. Fordi jeg havde endda flanket rundt om dit kavaleri, fordi du var meget uopmærksom til at starte med. Så jeg havde flanket rundt om med husars og var om bag dig med dit kavaleri. Fordi dit kavaleri var i midten, så du kunne bare skyde på mit konstant med dit infanteri. Ja. Godt selv. Oh. Vent, hvad fanden? Shit. Arh, fik du. Fuck, du er bare meget bedre til det her spil, jeg er, mand. Charge, mand. Charge, de her møjse. Også dig, du skal det. Du var bare godt lavet, Axel. Det var det, altså. Holy shit. Er de trætte eller hvad? Løb for fanden. Our men are running for. Are running for. Det er irriterende, at de default vælger Åh, nu bliver jeg bare charged. Fuck, det vil du have en melee gun, så får du en melee gun. Russernes tropper har bedre melee stats end Det skulle du have sagt. Fuck.
Så jeg burde vinde det der. Hvis jeg husker ret. Hvorfor tænkte jeg ikke også på det? Altså, russerne, de har altid været skide gode med det i Lunden, gennem hele historien. Det er syge hovedet. Også lige for at forsvare mig selv, så vil jeg sige, at jeg er vant til at spille, hvad hedder det, Total War Napoleon, Nick Wars 3 modden. No. Nej, mere stamina og sådan noget. Mere stamina penalty og sådan noget. For eksempel i den mod der, så det der chart, melee chart, du lavede over det hele der, der var du blevet slagt. Sikkert. Nå, GG. Det spillede du sgu godt i. Altså, vi er jo ikke færdige endnu. Det er vi da, mand. Prøv at kigge på din her, kigge på min. Our men are running, sir. Så er min tasken meget. One last heroic stand. Tasken. Åh, oh, han blev stukket lige i halsen. Au. Det er han nogle tropper, der bare løber efter en af dine units. Det er garanteret min skømme, så. Hvem er det her? Ja, why not? Just a moment. Hvis jeg vinder nu, skylder du mig en kæmpe is. Godt give en kæmpe is anyways. Fedt. Jeg får aldrig is. Min far synes, jeg er tyk. Ja, egentlig også. Kommer vi efter din sidste unit her. Men du har også en... Nå, den flygtede. Jeg har en heroic jægerunit, der ikke har lavet en skid helt gang. Så, charge! Hvad hedder det? De der lifeguard food, du havde, de er altså ret gode. De er jo bedre end noget af det, som din hær havde. Det er lidt svært, når man har byttet hær. Men den der lifeguard food, der var stort set ikke noget af det, som der var på den franske side, der kunne modstå det. Hvis de, især hvis de først kommer i close quarters. Hat der. Hvad siger du? Dem der har den der underlige trekant hat-agtig. Ja, det er, hvad hedder det, Grenadiers. Nå, okay. Men de er også bedre i melee, men der er færre i dem. Jeg ved ikke rigtig, men jeg prøvede at bruge deres granater, men jeg lagde ikke mærke til, om de rent faktisk blev brugt. Men de har også bedre melee stats. Ja, jeg så ham der pixelated Apollo, han kan godt lide at bruge dem der med den der underlige trekant-hat der. Ja. De er meget gode i melee og sådan noget. Men vent, du har en unit derovre. Hvor? Hvad laver de? Ej, for satan. Så de må også hellere lige lave en melee charge. De er helt fresh også, wow. De er bare ikke lavet en skid. Nå, nu løb vi. Okay, taber. Nå, okay, jeg var lidt svært at lave en kæmpe firing linje op. Så det kan blive skidt. Hvad foregår der så nu? Ja. Åh, jeg fik da fære den her gang. Ja, men jeg vil sige... Ja. Det gjorde du da. Tabte dig lidt til Friendly Fire. Jeg ved ikke, de der jægers, de duede ikke rigtig for mig. Lad mig lige se. Ja, Grenadiersne, de nakkede heller ikke sådan vanvittigt meget. Hvem nakkede meget? Det var de der lifeguard der, som jeg sagde. Ja. De er det Cavalry? Det er crazy.